Ja. Fuldstændig kaos hernede. Ja, og et felt, som efterhånden er blevet samlet igen. Nej, jeg tror stadig, det er knækket. Er det stadig knækket? Der er helt sikkert nogen, der ikke kommer op efter det der sådan lige med det samme. Hvis de får det helt store overblik, så kan du se, at den er knækket. Ja, det er rigtigt. Hulter til bulter oven på hinanden dernede. Uno X stadigvæk nogenlunde grupperet. 15 sekunder, siger den. Ja, nu skal de ikke kigge for meget bagud. Og så kan vi komme ud af en af dem der, hvor de bliver hentet på stregen. Hvis de Men Ole ligger rigtig godt i forhold til at lige at skulle slå ud. Vi har altså også Cedric Bøllens med. Prøv at se igen der. Altså, de rykker jo fra dem. Altså, det er efter hvert sving. Det blev... Ja, hvad er det for noget, det der? De er jo nødt til at prøve et eller andet åbenbart. Det er Chris Nylands fra Israel Premier Tech, der pludselig sidder der. Det har vi slet ikke set. Det har vi intet set til i dag. Så det er vel nærmest det, der hedder et ufrivilligt angreb. Det når de ikke. Nej, det gør de ikke. Fed finale. Sindssygt fed finale herinde. Og som du siger, Kasper Pedersen og Hule, som får det her skabt. Ja, og det er også vigtigt, at det er to World Tour rytter, to formstærke rytter. Og to rytter med vidt forskellige kvaliteter, kan man sige. Så kan det godt være, at Cedric Bøllens ikke er World Tour rytter, men han er også super rutineret. Og de ligger alle sammen lige meget i det lige nu. Det er jo klart, at vores ven fra det tidlige udbrud, det er jo exceptionelt, at han overhovedet kan sidde der. Ja, det, altså, hvis han kan få en top 4 ud af det her, eller et podium sågar, så er det mirakuløst. Der kan du se meget lille felt, der er tilbage. Ja. Ja, Belgieren Bøllens, som sidder med. Jeg siger ikke, det er sandsynligt, men hvis det miraklet skulle ske, han jagter sin første professionelle sejr. Altså, det er ikke tit i sin karriere, han har siddet så godt som det her. Nej, han er sådan en fuldstændig ubekendt blad af samme årsag. Han kørt for det her lottohold i masser år, også da de var pro-hold, og nu er de så droslet lidt ned. Eller da de var World Tour-hold, undskyld. Ja, de er gået trin ned. Og derfor er det også vigtige point, de kan tage her. Uro igen. Nogen må stoppe helt her. Lille bitte felt. Ja. Ej, det var en teknisk problem, tror jeg, for en af rytterne. Men så sker der noget heroppe. Ja, stadigvæk samlet. Kasper Pedersen tager en føring op ad H.C. Andersens Boulevard. En af dem med bund i. Så mangler vi bare at tænde for Nick og Jay. Så er alt, som det skal være. Men det er en af dem med bund i, ja. 16 sekunders forspring. Det henter de ikke, det her. Nej, det gør de ikke. Så nu skal de jo alle sammen ligesom finde ud af, hvordan de kan få programmet på hinanden. Ja. Og hvornår. At det er jo en vild transformation i løbets allersidste finale. At de har arbejdet så hårdt for at holde de andre væk. Og nu skal de så selv ind og dyste om det allervigtigste. Altså to af dem, Cedric Bøllens og Plowright, er nok glade for par, at det holder. Og så er det Kasper Peter en Hole. Så det er en triumf, det vil være for Kasper Pedersen. Han er snu. Og det får han jo også brug for. Han skal jo på en eller anden måde gardere sig mod det angreb, der kommer fra Hole. Han må være forberedt på det. Ja. Altså det kommer jo alt andet lige nok på det tidspunkt, hvor vejen er smal, og hvor han ligesom kan få antrittet ud af et sving, som du nævner. Og det her stykke på Søgade kan de ikke sådan rigtigt, og så kommer de op sidste gang over Dronning Louises bro. Altså det smarteste vil jo være for Hole at gøre det lige efter, han har taget en hård føring. Kasper Pedersen. Altså for eksempel nu? Ja. Ja, fordi han kan nok godt køre Plowright direkte ud af hjulet. Så der kommer altså, så er der et naturligt skabt et hul. For den næste rytter skal ikke op og lukke huller for Kasper Pedersen selvfølgelig. Fuldstændig panikføringer hernede. 2 fra Uno X. Uanset fra Israel. Kan vi sige, at vi får en outsider-sejr i dag? Det må vi sige. Det ser det i hvert fald ud til. Hvorfor ikke fuldstændig givet op? Og hvad så her Hole, der lige snakker i radio? Tænker han på, om Mads P. kan noget stadigvæk? Jamen, jeg synes ikke, jeg kunne se ham nede i den forreste del af det jagtende felt, så jeg blev lidt i tvivl, om han rent faktisk sidder der. Er de ikke bare der, hvor de bare skal køre? Jo, altså, jo. Det er ikke, du skal ikke sætte. Der sidder Mads P. Ja, der sidder han. Og er på vej op. Men er det ikke en risikabel taktik, hvis de tænker, at han kan nå et eller andet nu? Han skal jo sidde uanset hvad. Det skal han selvfølgelig. Og jo, det er ikke sådan, de holder op. Men forspringet, det svinder nu.
det er stadig stort. Det skal jo stadigvæk lukkes, og på det her tidspunkt i løbet, hvem har kræfterne, og hvem vil bruge dem, fordi så har de altså ikke til et lead-out. Ej, det ville være vildt, hvis der overhovedet bliver tænkt i lead-out stadigvæk. Det gør Uno X, tror jeg, for de sidder relativt intakt. Ja. Men du har ret. De kommer tættere på. Ja, de har tabt meget. Ja, de har, og han slår ud nu. Lynhurtigt, Hule. Jeg ved ikke, om han har fået at vide fra Kim Andersen, at vi skal altså lige se, om ikke Mads kan vinde den her. Ja, fordi nu, hvor Køje er endegyldigt ude. Ja. Dylan Grønnevæggen, er han der stadig? Det er noget, jeg ikke har set. Vi skal have et længere oversigtsspil. Fordi jeg synes, det er noget sats. Ja, det er et kæmpe sats, synes jeg. Ja. Altså, han kunne lige så godt forsøge Hole. Det ville jo ikke koste noget, fordi så havde de jo også... Så er Mads der i anden omgang. Ja. 3 kilometer mærket passeret herefter. Så skal det være nu her. Nørrebros runddel. Han tager så også en føring nu, Hole. Ser det ud til. Altså, det vil jo alt andet lige for de andre på arbejdet. Det er jo stadigvæk en god idé. Ja, fordi skulle de så blive hentet, så har vi en frisk Mads P. Ja, der sidder han. Der sidder Dylan Grønnevæggen. Ja, det gør han. Så vil jeg nok ikke sige, at Mads P. han er 100% sikker på at vinde den spurt. Søjberg kommer op i højre side, den danske mester. Ja, det gør han også i det Dannebrogs-trøjen. Men der er ikke nok hestekræfter der til at hente dem nu. Er du sikker? Jeg føler ikke, at det der udbrud. Nu kommer alle svingene, højre sving, og så ned mod Sankt Hans Torv. Ah, det kan de godt nå, det der. Er lige i halen på dem. Ja, det er de altså. Og du kan se, hvem der skulle tage føringen. Det var dødtrætte Plowright. Der røg altså 10 sekunder på nærmest ingen tid. Ja, præcis. Ja, Rasmus Bøgh Wallin, der er tilbage. Det er også ham, der har hentet klart mest ind på dem. Ja, det er vanvittigt kørt af Bøgh Wallin på de her rundstrækninger. Det er godt nok noget af en lasso, han kan. Ham der. Ja. Men jeg tror, de når det nu. Ja, så var du ret meget overraskende for mig. Ja, fordi vi havde altså 22 sekunder for 2 kilometer siden. Og et felt, der var halveret. Ja. Det skal de nok nå. Jo. Og kører Kasper Pedersen. Ja, Kasper Pedersen prøver. Det er han også nødt til. Det her Hole skal køre kontra. Ja, det er en god pointe. Som endnu. Ja, men han kigger bagud efter Søjberg, tror jeg. Skal han køre lige der for Mads P., eller hvad vil Hole nu? Ja, det er jo det. Han vil i hvert fald ikke vinde cykelløbet. Det var jo det, han var på radioen for. Han nægter at vinde. Det er simpelthen meget, kan I byde mig. Okay. Ja, så er der samling. Så nu er jeg spændt på at se, hvordan verdensskjørl han spurter. Ja, de har godt nok bragt op til, at han er god. Så hun ikke så har været dominerende hold herinde på omgangene. Samling herinde på Sankt Hans Torv, hvor vi troede, at gruppen ville holde hjem og sætte deres sidste angreb ind. Kasper P. prøver en sidste gang. Ej, de er hentet. Ja, de er hentet, ja. Kigger også bagud. Og så er der kontra. Er det Bøllens, der prøver en kontra? Har fået et lille hul. Grønnevæggen ligger rigtig godt lige nu. Ja, det gør han. Og hvor har vi Mads P? Søjberg kommer op nu igen. Højre side kommer godt ind i svinget. Søjberg i højre siden. Så bliver det en sprint i Copenhagen Sprint. Jeg kan ikke se Mads P. Jeg kan slet ikke se Mads P. Han sidder der. Ja, det gør han. Det er langt nede. Han sidder langt nede. Så skal der altså åbnes for de helt store sluser. Ja, han har brug for noget hjælp til at blive kørt frem. Det ligger godt nok meget til Grønnevæggen lige nu. Eller Værenskold. Lad os se, hvad han kan i dag. Nu kommer Beregn til Bauhaus. Ja, han er også med stadigvæk. Derude. Ja, Lotto slår ud. Sidste 500 meter. Bauhaus i 5. position. Søjberg. Ja, Søjberg i 4. position. Grønnevæggen på hans hjul. Hvem åbner for alvor? Søjberg i 3. Nu kommer Dylan Grønnevæggen. Den tror jeg, Grønnevæggen vinder nemt, den der. Ja, det kunne godt tyde på det. De kommer i hvert fald stærkt op mod mål her i en åben spurt. Nej, Søjberg. Søjberg ligger der også stadigvæk. Det bliver meget, meget tæt. Og det bliver tæt, og det bliver sejr til Jordi Meus, som vi slet ikke har nævnt. Og så var det Milan Frentin. Var der fra Cofidis her. På andenpladsen. Deroppe. Det var en god erstatning, de fik fløjet ind. Borer hans skrue. Jordi Meus fra Red Bull borer hans skrue. Vi ser spurten igen her. Han får for meget vind på næsen. Grønnevæggen, han har frit løb til målstregen. Prøv at se Jordi Meus timing. Han kommer ud i højre side. Ja, Jordi Meus. Kæmpe acceleration til sidst. Som altså vandt for 2 dage siden i Schweiz og kommer ind og vinder her. Grønnevæggen kommer ikke engang på podiet. Er der en fjerde? Ja, jeg tror
Tobias Andresen kører en top 6-7 stykker. Ja. Vi afventer selvfølgelig de officielle resultater. Men det blev altså sejr til Jordi Meeus, som vi heldigvis fik nævnt nogle gange undervejs, som en virkelig trumf, der blev smidt ind i løbet til aller sidst. I stedet for Sam Welsford, der skulle have kørt det på den oprindelige startliste. Ja, det var flybilletten værd. Jeg får lige få ændret navnet på den. Men utroligt, at det her udbrud det ikke holdt hjem egentlig. Og det var ikke, fordi man følte, det var sådan helt mål, der vejede af fra feltets side. Men det var det så alligevel. Ja, man må også sige, altså, alle er respekt for den måde, de kørte løbet på Little Trek, men de fik da en underlægs ud af det i sidste ende. Ja. Intet som helst. Ja, men sad med mange trumfer. Ja. Ja, det gjorde UNO-X jo heller ikke som så stærk ud til sidst, og ja, selvfølgelig Visma, der gav op med en omgang tilbage. Så der var mange overraskelser. Emilien Junier bliver 3'er, og det er Alexis Renard, der blev 2'er. Og vi skal ned til Christian Mosbæk, der står klar med Mads Pedersen. Ja. Ja, Mads Pedersen, du kommer ind. Jeg kan se, at du ikke er en del af den afgørende spurt. Hvad sker der derinde? Det ved jeg ikke. Jeg så ikke finalen jo. Jeg sad nede bagved, så... Hvordan endte du der? Ikke særlig godt. Hvad er det, der gør, du ikke er i positionen til det? Ja, det er jo cykelløb. Nogle gange så rammer man, den andre gang gør man ikke, og... Hvad skal man sige, det er en virkelig svær finale, og jeg sad der alene i det, at der var styrtet, hvor jeg mistede hele holdet af Dartmouth foran, så der bliver brugt mange kræfter på os selv fremme, og så ja, jeg er måske heller ikke den bedste dag, så sådan er det. Du kiggede lige ned på dine måler og talte med din stab. Hvad var det handlede om? Det vedkommer ikke jeg. Okay, det er fint. Men er det sådan, nu det her event, jeg ved godt lige nu, at du er meget skuffet, men sådan overordnet set, hvad står du sådan tilbage med? Altså, jeg synes, det er mega fedt. Altså, jeg ser alle de mennesker, og altså, rytterne, jeg kender, de siger, det er vanvittigt at køre her. Der er mennesker over det hele, og stemningen er fantastisk, så skide være med resultatet. Det er bare fedt at køre cykelløb i Danmark, og især når der er så mange mennesker. Tak for det. Velkommen. Ja, tak til en lidt kortfattet Mads Pedersen, naturligvis efter en skuffende finale for både ham selv og også for holdet Little Trek. Og han nævner det her med, at halvdelen af holdet godt og vel der bliver revet væk i styrtet. Det er selvfølgelig et problem, men de er stadigvæk Hule siddende ude foran. Og Mads Pedersen er blevet næsten mest mærke i det, han sagde. Jeg var der måske heller ikke helt i dag. Nej, det var han jo ikke, fordi normalt vil han jo gerne have sådan en kaotisk og hård spurt. Så benene kan ikke bare være der hver eneste gang. Altså nu har han haft en god og succesfuld og hård Giro d'Italia. Og så kan det være, at det lige kræver en mindre opstart og få gang i benene igen. Og altså sejr til manden, der lige er blevet fløjet ind til løbet. Jordi Meeus. Ja, frisk etapesejr i Schweiz rundt. I forgårs. Så står han altså af. Sikke en weekend. Og flyver til København. Så det må have været en hurtig beslutning. De to der. 26-årige Jordi Meeus, der henter sin profsejr nummer 15 i karrieren. Vandt også en turetappe for 2 år siden, så det er altså ikke bare en tilfældig rytter. Det er en stærk sprinter. Måske ikke det navn, der siger folk mest, sådan de brede cykelkredse i Danmark. Grunevæggen. Kåre større navne måske, men det er altså ham her, der løber med det hele. Ja, en stabil, stærk sprinter. Lad os se, om ikke vi har et interview på vej med dagens vinder, Jordi Meeus. Får lige helikopterbilleder af spurten. Det er jo altid spændende at se. Søjbjerg, der sidder rigtig godt, men har altså ikke punchet. Han har ikke farten der. Se, Grønnevæggen ser godt ud lige i starten, men så mister han også pusten. Til gengæld Jordi Meeus, der tager den højere om. Han sætter sig faktisk ned, inden han rejser sig op for anden gang. Og så får han virkelig fart i den. Anden plads til Cofidis Alexis Renard. Den var også overraskende. Du ser, han jubler også for andenpladsen. Tredje plads til Emilien Janier. Last minute to the start list here in Copenhagen, and now you've come up as the winner. How does that feel? Yeah, really good. I came out of Tour de Suisse, but because we had some injured riders and it was only climbing left, we decided to come here, and I think it was the good choice. Yeah, you must say. You also came from Tour de Suisse with a stage win. Were you feeling good coming into today's race?
Yeah, definitely. I felt a little bit fatigued, of course, after 6 days of hard racing in Swiss, but I felt the legs were good and I still had some power left. And for a long time, we were not sure that it was going to be a sprint here in Copenhagen. How did you experience the local laps here in Copenhagen? Yeah, exactly. It was quite a strong break. We knew it is really hard to catch a break back on local laps. But my team, together with some other teams who were riding for a sprint, did an amazing job. It was a super hard final, but I'm really happy I could take the win. Yeah, how did you experience that final? And you seemed to really make a good choice there in the final sprint. Yeah, exactly. It was super hectic, and actually, if I could have chosen, I would have a little bit of a position more in front this last corner. But I also knew it was headwind, and I just had to hope it opened up, and it opened up perfectly, and I had still a good sprint left. Congratulations on your win. Thank you. Ja, tak til Jordi Meus. Interviewet her af Sara Fisker. Og lad os så lige tage et kig på top 10, som... Det tror jeg simpelthen ikke er rigtigt. Det er lige fejl på. Det er en kæmpe... Det er helt forkert, det der. Jeg kan sige, at det bliver Alexis Renard fra Cofidis, der bliver 2'er. Og det bliver faktisk 3 franske ryttere efter belgieren Charnier på 3. pladsen, Demar på 4. pladsen, bedste dansker Tobias Lund Andresen på 5. pladsen. Og snakkede vi meget om Uno X. Søren Værenskjold, han bliver altså 10'er. Og havde det ikke i sprinten alligevel. Grundevikken bliver 7'er. Bauhaus 8'er. Ja, ham havde jeg også som en af favoritterne. Og så Værenskjold, skuffende 10. Ja, i forhold til hvor meget Uno X lagde i det. Og der kører Mads P. lige forbi herude på målstregen. Lad os lige komme ned til Christian Mosbæk igen, som er klar med den danske mester, Rasmus Søjberg. Ja, jeg har fanget 2 danske landsholdsryttere, som ikke har set så meget til hinanden i dag. Rasmus Søjberg, du var en del af sprinten. Mads Andersen, du har hængt ude i udbruddet. Jeg vil godt lige starte med dig. En stor del af dagens løb, og en stor del til, at det var underholdende for rigtig mange herinde i København. Prøv lige at beskrive, hvad du var igennem i dag. Jeg vil sige en rutsjebanetur uden lige. Vi sidder og bøvler så meget med modvind ude ved Ballerup, og ja... Det spiller ikke hele dagen, indtil vi kommer hen til omgangen. Og så har Alpecin-manden, han begynder at lukke op, og jeg bliver også lidt motiveret af, at der er så mange, der råber mit navn. Jeg vidste ikke, der var så mange, der kendte mig. Og så, kan jeg høre i radioen, at der bliver råbt noget med vent eller et eller andet, og så kigger jeg mig tilbage, så kan jeg se, at Kasper P. og Dan Hole og en lotterytter er på vej op, og så tænker jeg, så venter jeg på dem, og så hører jeg, hvad jeg skal gøre. Så får jeg bare at vide, kør alt, hvad du kan. Og det gjorde jeg også. Og så havde jeg desværre ikke lige de sidste 10 kilometer i benene, jeg begyndte. Vi skulle vende rundt om ugesvinget nede ved Rådhuspladsen, og der anden sidste gang, der kom jeg bare ikke op i fart igen. Jeg kunne simpelthen ikke træde den i gang. Så hvad har du lavet i dag, Ret? Ja, det kan vi jo høre. Ja, jeg sad og hygger mig nede i feltet i stedet for. Jeg synes ret hurtigt, at kommer til at køre 2 mand der. Det var meget fedt, så vi kunne få ro på. Og vi havde også lidt status, fordi vi havde nogle i udbruddet, ikke? Så vi kunne sidde lidt fremme i feltet også. Og det lød folk også relativt nemt gøre. Så vi havde det fint placeret. Desværre selv, vi har lidt maveproblemer, så vi sidder egentlig kun 4 mand samlet. Ja, indtil vi går herind. Så gik det jo bare løs. Ja, hvordan oplevede du massesporten her, som du også er en del af? Ja, det var pisse hektisk. Jeg snakker meget mørke om, at vi skal også bruge det her som læring, og det er ikke mange hvad jeg kører som kaptajn og sprinter, hvor jeg har fået fuld opbakning. Og det havde jeg i dag, og Holger gør et pisse godt stykke arbejde. Kasper ligger derude, så det er jo egentlig kun Niklas og Askren, vi har til at hjælpe. Og de gør et godt stykke arbejde med at holde fremme, samtidig med at I bakker af for Kasper får et ekstra hul. Og så, ja, sidste omgang, så gør I, hvad de kan for ham. Der var lige styrt bag mig og lige omkring mig, hvor kommer heldigvis igennem. Men jeg har aftalt med Michael, at jeg skulle prøve at køre langt. Det er sådan, jeg er nødt til at vinde. Så jeg får bakket skulderen ind i barrieren på sidste sving og kører mig i top 10. Og så lige pludselig så åbnede de spurt langt udefra, og så kommer jeg ind i anden position. Og jeg er bare sådan, det kan blive rigtig stort. Og så kunne ham, jeg tror Uno X kunne bare ikke holde det længere. Og så nødt til at gå forbi ham, og så kommer de alle sammen bagfra. Og farten ikke høj nok længere.
Jamen, jeg tror, vi er nødt til at slippe jer. I er gode til at snakke, I er gode til at cykle. Vi håber at se jer næste år til Copenhagen Sprint. Så tak til Mads Andersen, der har forladt interviewet, og tak til dig, Søjberg, for et godt løb. Ja, her i studiet har vi fået besøg af Kasper Pedersen, og før der stod hele langsiden altså herovre og råbte dit navn. Hvad har det været for en oplevelse, Kasper, at køre i Danmark og køre herinde i København i dag? Ja, jeg tror, det er en af de vildeste oplevelser, jeg har haft som cykelrytter. Jeg har prøvet at køre turen på Champs-Élysées og mærke suset dernede, og det er også det, man plejer at sige, det vildeste, man kan prøve som cykelrytter, men som dansker og som københavner, så tror jeg, at det her, det trumfer det faktisk. Det er der ikke noget at sige til, og du fik også taget noget initiativ derude. Du brød for feltet og kom op til udbryderne. Hvad gik der igennem med der? Jamen, vi havde en plan om at prøve at præge løbet i alle faser, og ligesom vise landsholdstrøjen frem, nu hvor vi er her i danske trøjer på hjemmebane og får en masse danske cykelfans. Og det gjorde vi egentlig super godt med at have Joshua og Mads i morgenhugget. Og så havde vi en plan med, at Askren at vi skulle køre aggressivt herinde på omgangen for at ryste posen lidt i feltet og gøre det svært for dem. Og så har vi Søjberg til en spurt, hvilket også en Søjberg vil også have bedre kort, hvis vi ligesom havde stresset nogle af de andre sprinterhold, og de blev nødt til at bruge deres lead-out-tog. Så jeg synes, vi kørte sindssygt godt som hold i dag. Det så jo længe ud som om, at I havde sejren inden for rækkevidde. Hvornår sad du rent faktisk med følelsen om, at I kunne vinde, for du var jo faktisk den hurtigste mand i den gruppe? Ja, men jeg må sige, at vi går ud på sidste omgang, og efter vi kørte forbi Nyboder, der tænker jeg sådan, jeg kan ikke se feltet bag os længere. Jeg tænker, at jeg tror, vi har fået hullet, men lige pludselig så kommer de jo med friske folk, der kan køre spurt efter spurt i fronten af feltet, og der er det svært at holde dem bagved, især når der også begynder at komme en lille smule taktik op foran. Det var som om, du var lige ved at blive hentet, men så kommer Dan Hole bagved. Havde du håbet på, eller en fornemmelse på, at der ville komme flere op, der havde fået den samme idé? Det var også lidt overraskende, at Little Trek spiller ud på den måde. Ja, bestemt. Jeg følte egentlig, at jeg sad og hang lidt til tørre ude foran en omgangs tid, og så kunne jeg se en Little Trek-mand, der var på vej op, og første ting jeg egentlig, jeg ville ikke have ham op, fordi han ville bare sætte sig på hjul og ikke føre med mig. Og det ville ligesom ikke min chance for at køre væk. Men så gik han direkte i gang med at føre, og jeg tror muligvis, det også er Mads, der har givet ham lov til at prøve sin chance. Især også fordi han er så stærk en temporytter, og muligvis godt kunne have kørt solo hjem i dag. Men jeg ved godt, der var jo netop lidt tvivl om det egentlig endte i en sprint her, men Brian, for os andre, en gevaldig underholdningsværdi, tænker jeg. Altså bortset fra styrtet, som var en skam, så vil jeg sige, det er den bedst tænkelige finale, det her cykelløb kunne levere. Altså vi fik fra vi kom ind på omgangen, stort set den mest dramatiske finale, sådan en runde her kunne give. Vi sad med på spidsen af sædet oppe i kommentatorboksen, fordi det var sådan, som Kasper også fortæller selv, på sidste omgang vidste vi faktisk ikke, hvordan det... Vi havde jo faktisk kaldt den, at både at udbud ville holde, og Kasper Pedersen ville vinde cykelløbet, så det kan vi have sat champagne på køen. Men det var i hvert fald det mest sandsynlige udvalg, da vi sad og kunne se, okay, nu har de her 15-17 sekunder, og jagten var meget uorganiseret. Samarbejdet var godt oppe i Kaspers gruppe, så jeg vil sige, vi kunne ikke ønske os en bedre afslutning. Men altså, når det er sådan, at Brian nærmest sidder og kalder den, at den står til en sejr til dig, står du så skuffet tilbage, eller fylder det mest, at du faktisk gør det et rigtig flot cykelløb og i de her omgivelser? Jeg vil sige, at det er en helt speciel følelse, man får, når man tænker, nu er sejren inden for rækkevidde. Og den får man ikke så tit som cykelrytter, men i dag der fik jeg den. Jeg følte sådan, okay, i dag der kan jeg har ikke lyst til at bande, men nu kan jeg... Det må du godt her. Skulle vinde i dag, så jeg nåede at få den der følelse, at det var muligt. Men så jeg feltet lige pludselig, og så tænker jeg, det kan ikke lade sig gøre alligevel, men det var tæt på, og jeg troede faktisk på det. Og det har også været en ret hård dag, en lang dag. Ja. Så jeg kan godt mærke, at jeg er ikke langt fra at kunne udvikle en lille krampe i baglårene, men jeg troede stadig på, at jeg ville tage min spurt. Jeg var faktisk lidt nervøs for Jensen Blauride, men han må også have haft ondt i benene. Så, ja. Hvad har I talt om på holdet efter den her fælles oplevelse, som I har delt i den flotte trøje? Vi har ikke nået lige at slå hovederne så meget sammen endnu andet, end da vi lige mødtes hernede, men der er super god stemning, og
Jeg synes, vi har kørt sindssygt godt. Michael, han har samlet os rigtig godt, Mørkøv, og lavet en god plan for os, hvor vi alle sammen havde mulighed for at køre lidt vores egne chancer, med at vi kører for et landshold, og samtidig hjælpe hinanden i de aspekter, vi kunne med at få hinanden bedst muligt til at prøve deres chancer. Så jeg synes, det er gået perfekt med. Vi har to unge gutter i udbrud, der får vist sig frem, virkelig flot frem. Og vi kører aggressivt herinde, og drengene også placerer Søjberg super fint til en sprint i et World Tour-løb. Jeg synes, vi kan være rigtig, rigtig stolte. Du skal have lov at være god ved den krampe, der er ved at melde sig, og hygge dig lidt med gutterne og nyde resten af den her oplevelse. Tak, fordi du kiggede forbi, Kasper. Tak. Og så skal vi tilbage til dig, Henrik Lindegaard. I sidder nemlig klar med podiepladserne og en præmieoverrækkelse. Ja, det gør vi. Vi skal have uddelt præmierne, og vi skal have uddelt præmien i pointkonkurrencen. Og han kommer altså på podiet. Jensen Plowright, som vinder en tur i Tivoli og præmiepenge til holdet. Han vandt den samlede konkurrence i byspurterne, Jensen Plowright. Egentlig fint, at en fra udbruddet kommer på podiet, synes jeg, fordi de var jo med til at skabe løbet i dag. Absolut, men han fortjener også, hvis der var den mest angrebsivrige, mere i stand til at sidde med, da der kommer 3 friske mænd op til ham, og kan være med til at præge udbruddet yderligere. Det var Cykelunions formand, Morten Andersen, der overrakte både dansk boblevand, kunne vi se, og blomster og præmie til Jensen Plowright. Nu er det første, anden og tredje pladsen. Og det er jo ikke ryttere, som vi nødvendigvis har nævnt som de største favoritter. Når jeg ser på foromtalen, så var der en del, der nævnte Emilien Genier fra Team Total Energy. Jeg troede ikke så meget på ham, da deres hold blev decimeret til 5 personer inden starten i dag. Det er også imponerende, at han sidder der til sidst, sidder i den rigtige ende af omkring styrtet, og så er i stand til at køre frem. Og så en kæmpe overraskelse, men Cofidis har haft en del i ærmet i dag. Jeg ved ikke, om det var Alexis Renard, de troede på, men han kørte jo altså en fantastisk finish. Ikke helt overraskende, men Frentin var ham, vi snakkede mest om for Cofidis. Ja, det kan være, at det var ham, der lige sad på det rigtige sted, på det rigtige tidspunkt i finalen. Og så vinder han altså direkte fra Schweiz rundt. 26-årige belgier, Jordi Møs, kommer ind og vinder med den her kraftfulde spurt, som afgjorde løbet. Københavns overborgmester Lars Weiss, der overrækker blomster. Så det er Morten Andersen, der skal overrække en Faxe Kondi til dem hver bagefter. Men det er også fedt at se et overraskende podium. At det ikke bare var de 3 topfavoritter. Ja, bestemt. Og også noget, der gør, at løbet sådan, i fremtiden kan blive mere interessant. At det ikke er... Altså, der er mulighed for outsiderne, men Møs her var jo en af de store, hvad skal man sige, forhåndsmuligheder. Så skal vi altså også have overrækt det første Copenhagen Sprint. Og så er der trofæ til store Faxe Kondier til de 3 vindere. Og så skal vi have overrakt trofæet også. Og som vi kan se, så er det erhvervsminister Morten Bødskov, der skal overrække fadet, og i dag har de fået pakket det ud. Og det er altså et trofæ, som ikke ligner så mange andre sportstrofæer. Det er et specielt fremstillet porcelænsfad. Klassisk dansk design, klassisk Københavns design. Royal Copenhagen, selvfølgelig. Og egentlig meget sjovt at vælge et trofæ, der ikke bare ligner det sølvtøj, man plejer at få, synes jeg. Ja, præcis. Og dermed en stor hånd til podiet, som virkelig var med til at underholde os i dag. Og hermed også et kig på top 10, som den endte. Vi fik desværre et forkert skilt på tidligere. Men det her, det er det rigtige. Og vi ser altså de fleste af de store sprintere sidde der. Mads Pedersen var der ikke i finalen. Den bedste dansker, eneste dansker i top 10, Tobias Lund Andresen, han sad, hvor han skulle. Det gjorde han. Altså, det tænker jeg, han kan være fint tilfreds med. Vi har nok regnet med nogle andre navn foran ham, men en af dem, Demar, havde jeg helt sikkert regnet med at kunne sidde med deroppe. Og så nogle af dem, der skuffede, var jo Grønnevæggen på 7. pladsen og Phil Bauhaus på 8. pladsen, som jeg måske har regnet med at se lidt længere fremme.